Nok en af de største grunde til, at jeg endte her, det var jo nok fordi, at de er jo med i slutrunden, og så skal de jo spille mod de bedste hold i Danmark, og så passede det også meget bedre ind i min hverdag, der jeg bor i Fredericia, og der er meget kortere kørsel, så jeg får meget mere tid derhjemme og til skolen. Jeg forventer selvfølgelig at udvikle mig mere, blive bedre, og så, ja, så få nogle kampe, og så selvfølgelig få nogle nye sociale relationer også. Altså, jeg kan godt lide træningerne og hvordan de er bygget op, og så, så synes jeg, at pigerne de er søde. Altså, det er selvfølgelig, at vi ikke skal ligge på den her 6. plads, og så vi skal have vundet nogle kampe og spillet nogle gode kampe, og så selvfølgelig de her pokalsemifinaler, vi har mod Thy, gør alt for at vinde.